Hej og velkommen. I dag og næste udsendelse, der skal vi tale lidt omkring repeatere. Næste gang kommer til at handle om, hvordan repeatere er opbygget, og vi skal se lidt på en styring, som kan styre repeateren. Men den her gang, der skal vi snakke om et lille controller prins, der hedder Arduino. De er blevet utrolig populære de sidste år, og vi skal snakke lidt om, hvordan den virker, og i næste udsendelse, der vil jeg så prøve at bygge en repeaterstyring op, baseret på en Arduino, så man kan bruge den til lidt fornuftigt. Den Arduino, vi skal lege med i dag, den hedder en Arduino Uno. De fås både større og mindre, men fælles for hele Arduino-projektet er, at alting er open hardware og open source. Det vil sige, at alt hardware og alt kode, det ligger frit tilgængeligt på nettet, og man kan selv bygge sine egne versioner, hvis man har lyst. Der er flere forskellige firmaer, som har lavet deres egne versioner af Arduino. Den originale her, den koster ca. 200 kroner, og man kan finde kopier til ca. 170 kroner på nettet. Det, som gør Arduino-projektet fuldstændig genialt, det er blandt andet, at man behøver ikke at skal have en brænder eller en programmer, som det hedder, for at programmere mikroprocessoren, som man skal i de fleste andre systemer. Ved hjælp af det IDE-software, som ligger gratis på nettet, så kan man programmere den her direkte via et USB-kabel. Det gør, at mange flere kan være med, og det er utrolig nemt at gå til. Og der er utrolig meget hjælp at hente på nettet, både fra Arduino selv og fra en masse, som har leget med projekterne og lagt deres erfaring ud på nettet. Vi kan starte med at tage et lidt nærmere kig på Arduino-printet her. Og starter vi hernede i hjørnet, så har vi tilslutning for strøm. Der kan man tilslutte en netadapter på mellem 5 og 12 volt DC. Men har man tilsluttet computeren, så er det ikke nødvendigt, fordi den kan tage strøm via USB-porten, som også er den port, man bruger til at programmere med. Men når man har tilsluttet computeren, så tager den også 5 volt fra computeren og bruger i stedet for. USB-porten har også nogle løse pins her, hvis man skulle få lyst til at bruge dem. Heroppe i toppen, der har vi nogle andre pins. De er blandt andet beregnet til, at man kan sætte de såkaldte shields oveni, altså udvidelseskort. Man kan stable oven på hinanden her. Og man kan også bruge dem, hvis man bruger et breadboard. Så kan man sætte sine ledninger over til breadboardet i her. Men de to rækker, vi har heroppe, det er digitale indgange og udgange. Fra nummer 0 til nummer 13, altså 14 styk. 0 og 1 bruger man som regel ikke, hvis det er sådan, at man også har den tilsluttet computeren. Fordi det er de samme ben, som mikroprocessoren bruger, når den skal kommunikere med USB-porten. Man kan få Arduinoen til at sende forskellige tekster tilbage til computeren. Afhængig af, for eksempel hvis man laver en lås, så kan den skrive låst eller låst op. Der kan skrive en hel masse på skærmen. Det bestemmer man selv. Men der bruger den ben 0 og ben 1, så der undlader man som regel at bruge, hvis den skal køre sammen med computeren. Den har også nogle af benene, som er nogle såkaldte PWM, pulsbredde modulerede ben. Det kan bruges som en slags analog udgang, hvor man ved hjælp af impulser kan for eksempel dimme en lysdiode. Hernede for enden, der har vi en såkaldt in-circuit programming, altså hvor man kan programmere selve makrochippen direkte i printet. Det er sådan, at mikrocontrolleren her, den er leveret med et specielt program indlagt, som gør, at den kan kommunikere med USB-porten, lige så snart man får den. Hvis ikke det program var i den, så kunne man ikke downloade sine programmer fra Arduino-programmer. Man kan også købe de her mikroprocessorer separat, så man behøver faktisk ikke købe hele printet. Man kunne også med at købe mikroprocessoren og så bygge sit eget print op omkring det. Hernede der har vi nogle flere pins. Den første række her, det er analog pins. Analog indgang vel at mærke.
De kan også bruges som digital indgang eller som digital udgang. Der er ikke nogen analog udgang i den som sådan, ud over de PWM-udgange, der er over i digital delen. Den sidste del herover, det er strømforsyning. Der er udtag til 5 volt og til ground og lidt forskellige udtag her, som man kan bruge. Men det var et lille kig på den, og nu synes jeg, at vi skal prøve at få downloadet programmet, som vi skal bruge på computeren, og så er i gang med at få lagt noget software over i den og se, om vi kan få den til at gøre noget for os. Når vi skal starte med at installere Arduino IDE, så skal vi selvfølgelig starte med at gå ind på Arduinos hjemmeside. Arduino.cc hedder siden. Og der er lidt på forsiden med forklaring om, hvad Arduino-projektet går ud på. Men vi går ind under Download og scroller en lille smule ned på siden. Der kommer vi til et punkt her, der hedder Download. Her kan vi downloade den nyeste version af Arduino. Der er godt nok nogle beta-versioner. Version 1.06 tror jeg, de er kommet til nu. Men det er beta-versioner. Og driverne til mange af de shields, som man kan købe til Arduino-systemet, jamen de kan slet ikke understøtte i version 1.06 i beta-versionen. Så hold jer til den der her på hjemmesiden, Arduino 0022. Her kan man vælge, om man vil hente den til Windows, til Mac, til Linux, eller man vil hente kildekoden selv og selv compile den til det operativsystem, som man bruger. Men hvis nu for eksempel I har Windows, så klikker I bare på Windows, og den spørger efter at gemme filen. Den kommer som zip-fil, og den gemmer I på jeres harddisk, pakker den ud, og kører installationsprogrammet, og så kører resten af sig selv. Det er lige til at gå til. Når man har fået tilsluttet sin Arduino på sin USB-port, og man har fået installeret Arduino IDE-programmet, så er man faktisk klar til at starte. Det første man skal gøre, det er, at man skal lige gå op under Tools. Først så skal man vælge Board. Det er det type Arduino board, som man bruger. Den jeg har brugt i dag, det er en Arduino Uno. Så den vælger jeg først. Og lige stand under Tools er der en, der hedder seriel port. Der skal man vælge den seriel port, som ens Arduino fremkommer som. Jeg ved, at det er port 8, så den vælger jeg. Det næste vi lige skal se på, det er den række ikoner, som er heroppe. Den første, den hedder Verify. Den gør det, at den løber koden igennem. Den compiler det, som det hedder, og tjekker, om der er nogen fejl, men den uploader det ikke til Arduinoen. Den næste, den hedder Stop. Den kan man bruge til at stoppe, hvis man er i gang med en upload eller en Verify, som man fortryder. Den næste, den hedder New. Den giver et nyt tomt skærmbillede, ligesom den vi kan se her. Og den næste, den hedder Open. Det er til at åbne en fil, hvis man allerede har noget man er i gang med, så kan man åbne det her. Og Save til at gemme det program man er i gang med. Den næste, den hedder Upload. Når man klikker på den, så først så komprimerer den så compiler den koden, og så uploader den til Arduinoen bagefter. Altså ikke noget med, at man først skal compile, og så skal man uploade. Den klarer det hele en gang. Den sidste, den hedder Serial Monitor. Og hvis man klikker på den, så får man et nyt vindue op her. Og her kan man sende beskeder til Arduinoen, og man kan modtage, hvis man har i programmet, at Arduinoen skal skrive tilbage til USB-porten, så vil det komme frem her. Kigger vi herop under filer, så kan vi se, der er et punkt, der hedder Examples. Her der kan man finde en hel masse koder, som er skrevet i forvejen til alt muligt forskellige digitale, analoge koder. Og en hel masse eksempler, som man kan bruge i sine egne koder. Og lige hvis man skal afprøve noget, jamen, så kan man hente de her eksempler ind og afprøve sin opsætning med det. Men lad os prøve at hente en her inden for Basics. Vi kan tage den, der hedder Blink. Den åbner så et nyt vindue, hvor der er en lille smule kode i.
Hvis vi kigger lidt på koden her, så kan vi se, at det første tekst her, det står med gråt. Det er fordi, at det er kommentar. Se, det starter med skråstreg stjerne. Det betyder, at alt det, der følger efter der, det er kommentar, indtil den møder en stjerne skråstreg, som den gør hernede. Det næste, vi kommer til her, det er en linje, hvor der står void setup, parentes, slut, og så efterfulgt af 2 klammer. Den del her, det er en af de 2 ting, som skal være der. Der skal ikke være ret meget, hvis man lægger mærke til. Hvis man er vant til at arbejde med C, så er man vant til, at der skal være en masse opsætning. Det er ikke nødvendigt til Arduinoen, men der skal alligevel være lidt. Den, der hedder void setup her, den kører Arduinoen en gang, når den starter. Der kan stå forskellige ting. I det her tilfælde, der står lidt kommentar. I kan se, at kommentaren her starter med skråstreg. Det betyder, at resten af linjen er kommentarer, men at når man går på en ny linje, så starter koden igen. Det eneste, der er sat op i den her, det er pin mode, hvor man fortæller, at pin nummer 13, det er en output. Fordi man har valgt pin nummer 13 her, det er fordi, at der på Arduino printer allerede sidder en lille lysdiode på pin 13. Så man behøver altså ikke at koble ekstra til for at prøve, om det virker. Man kan bare køre det her lille program, og så kan blinker LED'en, som allerede sidder på printer. Det næste, vi kommer til, det er void loop. Void loopen skal også være der, uanset hvad det er for en program, man skriver. Det, der står inde i void loop-klammerne, det vil Arduino gentage igen og igen, indtil strømmen bliver taget af Arduinoen. Så det er her, vi har selve vores programkode. Hvis vi starter den første linje i loop-rutinen, så er det et digital write, altså at den skriver til et digitalt ben, i det her tilfælde ben nummer 13, og den fortæller ben nummer 13, at den skal være høj. Det vil sige, at LED'en på printet det tænder. Det næste kommer her, den hedder delay 1000. Delay, den laver 1 millisekunds delay. Når så vi skriver 1000 i parentesen, så laver den altså 1000 millisekunders delay, eller 1 sekund. Så laver vi en digital write igen ben 13, og nu fortæller vi, at den skal være low, altså vi slukker LED'en, og så venter vi igen 1 sekund. Og det vil Arduino blive ved med at gøre, tænde og slukke dioden, så den står og blinker. Og det er sådan set det lille program. Men nu er der sådan set bare at prøve at uploade vores program til Arduinoen, og se hvad der sker. Jeg klikkede på upload-knappen heroppe, og vi kan se hernede i den blå bar, der skriver den uploading til IO-board. Det første han gør nu, det er, at den compiler programmet, altså den pakker det ned og laver det til et sprog, som mikrocontrolleren kan forstå, for den forstår sådan set ikke det her sprog direkte, den skal have det i noget, der hedder ASCII assembler. Men det klarer den helt af sig selv. Og vi kan se nu, at den blev færdig, og hvor meget det fyldte. Og nu er den så i gang med at uploade, og det har den allerede gjort. Du kan se, at den skriver done uploading. Så nu ligger vores program over i Arduinoen, og vi kan gå over og se, om den lille LED, den står og blinker. Og som I kan se, om ikke den lille gule LED, den står og blinker. De er så fint nu 1 sekund tændt og 1 sekund slukket. Så det virker, så vi kan prøve med lidt mere avanceret program. Det næste lille program, som jeg vil vise jer, har jeg også fundet under Examples. Det er et lille program, der hedder Button. Og det gør, det er, at det læser en indgang, hvor der sidder en knap, og som er forbundet på pin nummer 2. Og hvis man trykker på knappen, så lyser LED'en på printet. Meget simpelt, men der er nogle ganske udmærkede eksempler på, hvordan man kan lave sådan noget kode i det her. Så programmet det starter igen med nogle kommentarer, lidt om hvordan det virker, og hvordan det er, hvem der har skrevet det og så videre.
Så hvis vi skruer lidt ned, den her gang starter vi ikke med vores void setup, men vi starter med at definere nogle konstanter. Konstanter er nogle udtryk, som ikke kan ændres senere. De kan kendes ved, at de defineres som const. Det betyder, at man kan ikke ændre den senere i programmet. Så det næste vi fortæller, det er, at det er en int. Det her har noget at gøre med, hvor stor det her konstanten er, hvor mange bytes og bits programmet skal afsætte i hukommelsen. Derefter så kommer navnet på den konstant, som vi definerer. Her den hedder den button pin, og man sætter den, at den er lig med 2. Husk at altid afslutte med semikolon. Det gør man altid efter en kommando. Og lige sådan så definerer man, at en konstant, der hedder led pin, den er lig med 13. I det program vi så før, der skrev vi 13 direkte ind i koden, men her der definerer man det op i starten. Det vil sige, at kommer jeg nu i tanke om senere, at jeg vil gerne have en LED på ben 10 for eksempel, så skal jeg kun rette det herop, så behøver jeg ikke at skal lede efter det nede i programmet. Så er det kun et sted, jeg skal rette det i starten af programmet. Det er smart. Når de er færdige med at definere konstanterne, så definerer man også en variabel. Den ligner faktisk en konstant, man har bare ikke const-kommandoen foran. Igen, man definerer, at det er en int, og den hedder så button state, og den er lig med 0. Det næste vi kommer til, det er så vores void setup. Den her gang definerer de to. De definerer en pin mode, at led pin, det var den vi fandt ud af før, det var pin 13 heroppe, at det er en output. Man definerer også, at button pin, det er en input. Det behøver man normalvis ikke at gøre. Det ligger som default, at hvis ikke det er en output, så er det en input. Men det er god skik at gøre det alligevel. Så har man fuldstændig styr på, hvad der sker. Det næste vi kommer til, det er så vores void loop. Og den her gang, der sker så en lille smule mere, end der gjorde i den forrige. Det første man gør, det er, at man sætter variablen button state. Den sætter man til at være lig med det, som den digital read, man laver på button pin. Det vil sige, at man går ud og læser på pin nummer 2, som er button pin, og det lægger man ind, og resultatet af det, altså high eller low, det lægger man ind i button state. Det næste man gør, det er, at man tjekker if, altså hvis button state, den er lig med, og her der skal man huske, at det skal være dobbelt lig med, at den er lig med high, jamen så skriver man til led pin 13, at den også skal være high. Og så siger man, hvis ikke den er high, så er den jo så low, og så sætter man så digital write led pin til low. Det vil sige, at når jeg trykker på min knap, så læser jeg den her linje, den læser, om jeg har trykket på knappen. Hvis jeg har trykket på knappen, der, så tænder jeg LED'en. Hvis ikke jeg har trykket på knappen, så slukker jeg LED'en. Ganske simpelt. Og det står så at køre i en lykke her, så den bliver ved med at læse og sætte udgang til LED'en, ligesom jeg har trykket på knappen eller ej. Så lad os prøve at uploade den og se, om det kan få os til at virke. Men der er den færdig med at compile, der er nu begyndt at uploade, og det har den allerede gjort. Uploadningen tog ikke lang tid. Så er det bare at prøve. Så det er med at gå over til Adrenoen igen og lave en lille opstilling, så at vi kan afprøve koden. Nu har jeg prøvet at lave en lille opstilling her på vores Adreno-board. Jeg har taget mit breadboard, hvor jeg har sat en lille trykknap, og så har jeg forbundet trykknappen ned til ben 2. Den anden side af trykknappen har jeg forbundet over til plus på Adrenoen. Så har jeg gjort det, at jeg har taget en modstand, også fra ben 2, og forbundet over til stel, eller til ground, som det hedder. Og det modstand, den er på 1 kilo. Det er bare fordi, at hvis ikke den er der, så hænger indgangen og svæver, så kan den ikke finde ud af, om den er høj eller lav. Så det er en god idé lige at sætte en modstand på indgangen der, så at man er sikker på, at den bliver holdt lav. Men stadigvæk modstanden er så stor, så når jeg trykker på min knap, så kan jeg uden problemer trække den høj. Så vi skal holde lidt øje med vores lille LED dernede. Den er ikke så nem at se på kameraet, men
når jeg trykker på knappen her, så kan man godt se, at den tænder og slukker dernede. Man kunne også sætte en lidt større diode på. Skulle jeg lige prøve, nu mens vi er i gang her. Og det er så heldigt, at ved siden af ben 13, der er faktisk en ground. Så jeg kan faktisk sætte min diode direkte i. Og så kan jeg trykke igen, og så er det noget nemmere at se nu. Normalvis kan man ikke bare sætte en lysdiode direkte på en udgang af Adrenoen, fordi der er 5 volt, så det vil normalvis brænde lysdioderne af. Men lige netop ben 13, den er beregnet til lysdioder, der sidder en formodstand, som gør, at det kan lade sig gøre. Havde jeg nu gjort det på en af de andre udgange, så havde jeg brændt min lysdiode af. Men det er ben 13, det er sådan en speciel lysdiode udgang, så det er altid. Så det virker også. Så vi vil gå tilbage til computeren, og så vil jeg vise et sidste lille program. Det sidste lille eksempel, jeg vil vise her, der skal vi igen bruge den eksempelfil, der hedder button, som vi lige har set på. Men jeg vil prøve at tilføje nogle ekstra linjer. Det første, jeg lige gør, det er at gemme den i en ny fil. Kald button serial. Fordi det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne vise, at jeg kan få programmet til at svare tilbage til computeren og vise på serialmonitoren heroppe, når det er sådan, der bliver trykket på knappen. Det første jeg skal, det er at have nede i min void setup, der skal jeg tilføje en linje, som fortæller Adrenoen, at den skal bruge serialporten. Det gør jeg med en kommando, der hedder serial begin. Og så skal jeg fortælle, hvad hastighed den skal snakke til computeren. Det skal den med 900 bo. Sådan. Det er sådan det eneste setup, der er. Nu kan jeg så skrive til computeren. Og det første, jeg gerne vil skrive til den, det er hernede i if button state lige med high, altså hvis knappen er trykket. Lige nu så skriver den digital write ledpind high, det vil sige den tænder lysdioden. Så vil jeg så gerne have den til at skrive til computeren også. Det gør jeg med serial print line. Print line, den gør det, når den er færdig med at skrive, så starter monitoren på en ny linje. Jeg kan også bare bruge print, men så skifter den ikke linje, når jeg er færdig. Så kan jeg så det er en tekst, jeg overfører, så den skal i gåseøjne, så der kan jeg skrive tryk. Knap er aktiveret. Sådan. Husk semikolon. Nu vil jeg så gerne, at den skal vente på, at knappen bliver sluppet igen, fordi ellers så vil den køre i en loop igen og igen og blive ved med at skrive trykknap aktiveret på skærmen, og det kommer til at fylde en hel masse på skærmen, når teksten farer hen over skærmen. Så jeg vil gerne lægge en ventelykke ind, som venter på, at jeg slipper knappen igen. Det gør jeg med en kommando, der hedder while, altså imens button state og så lige med high. Og så kan man så i de her sætte nogle klammer ind. Og det der er inde mellem klammerne, det vil den så gøre, imens at button state den er high. Nu skulle jeg gerne holde øje med, om jeg slipper min knap igen. Så jeg er nødt til at læse min digitale indgang, imens at jeg venter på, at den bliver sluppet. Så jeg bruger, så det gør jeg ved at skrive button state er lige med digital read, og det var så en digital read på button pin, som vi erklærede længere op, at det var det samme som den indgang, vi brugte trykknappen. Sådan. Det vil sige, at når den har skrevet på skærmen, så vil den gå ned i den her lykke, og der vil den stå og læse den digitale indgang, og ellers vente på, at trykknappen bliver sluppet igen. Når den bliver sluppet, så går den jo så ned forbi en else
første linje hernede. Altså det er en else, der refererer til if heroppe. Det vil sige, at hvis button state den er high, så skal den gøre det der, og ellers så skal den slukke lysdioden hernede. Og det er jo fordi, at enten så er knappen trykket, eller også er den ikke trykket. Så behøver man ikke at tjekke, om den er trykket, eller man kan bare lave en else i stedet for. Men nu vil jeg også gerne skrive på skærmen, at den er blevet sluppet igen, så det skriver jeg hernede. Serial println, og så kan vi skrive tryk knap er ikke aktiveret. Sådan. Det vil sige, at når jeg har sluppet knappen igen, så skriver den tryk knap er ikke aktiveret. Skal vi lige skrive det rigtigt. Sådan. Igen, hvis jeg ikke venter på, at trykknappen bliver trykket på igen, så vil den skrive det her utrolig mange gange på skærmen. Så vi laver en ny while. Og så den her gang siger vi button state lige med low, altså imens at der ikke bliver trykket på knappen, så skal den sætte variablen button state til den digitale indgang. Sådan. Så vil den stå og læse og vente på, at der kommer en ny tryk på knappen, og så vil loopen starte forfra, og den vil gå ind herop og skrive, at trykknappen er aktiveret. Det er det hele. Lad os prøve at uploade den til Arduino. Der var en lille fejl. Der var lige en lille stavefejl. Det finder den med det samme, hvis ikke den kan finde ud af det. Sådan. Så er den blevet uploadet, og jeg kan klikke heroppe på Serial Monitor, og den kommer på skærmen med det samme og fortæller mig, at trykknappen er ikke aktiveret. Så nu kan vi prøve at gå over og trykke på trykknappen, og så kan vi holde øje med, hvad der sker herovre. Så vi kan se her på Arduino, at når jeg trykker på knappen, jamen så ser det ud til, at det virker ligesom det plejer at gøre. Men kigger jeg over på min monitor, jamen så kan vi se, at der kommer en ny tekstlinje, hver gang jeg trykker eller jeg slipper fra knappen. Så det virker sandelig også. Så det var en lille kort introduktion til programmering af Arduino. Der er masser at finde på Arduinos hjemmeside og på YouTube og på internet i det hele taget. Så det er bare at gå i gang. Jeg håber, I er blevet lidt klogere på, hvad den her lille blå ting den kan, og hvilke muligheder der gemmer sig i den. Næste gang så skal vi se på, hvordan man bygger repeater og hvordan de fungerer, og så får vi brug for den her igen. Husk også, at jeg har jo min brevkasse på brevkasse@oz7adz.dk. Der er I velkommen til at stille spørgsmål, og så vil jeg forsøge at besvare dem her i udsendelserne. Men indtil vi ses igen, 73, og tak fordi du så med.